vågner op og føler, at verden er et skidt sted, fordi det er det, medierne bliver ved med at fortælle os. Det er det, som politikerne bliver ved med at sige. Det er det, som man hele tiden bliver bombarderet gennem nyhederne, er, at hvor slemt det hele er. Og så åbner man vinduet. Kigger ud, og solen den skinner. Og man tænker, at det virker som en god dag i dag. Fuglekvider og børnelatter, og det er bare sådan, hallo, det hænger ikke rigtigt med den virkelighed, der, sådan som det egentlig er. Der var nogen, der ville lave en demonstration imod min religion, islam. Og det skete på en af de varmeste dage, der længe har været i det her land. Jeg har oplevet, for eksempel, folk kommer til mig og siger, hvad så, er du shia eller er du sunni? Og jeg er bare sådan, jeg er muslim. Om det kan du ikke være, du er enten det ene eller anden. Det er det. Bare, nej, jeg er, hvad jeg er. Folk ser mig altid med de øjne, de gerne vil se mig som. Shia, sunni, muslim, dansker, palæstinenser, perker. Jeg kan ikke leve længere på den måde. Jeg så unge, der kastede med sten mod politiet. Der var selvfølgelig også journalister. Fotografer tager billeder, frygt sælger. Så jo værre, jo bedre. Jeg ser til venstre, tegninger af profeten Mohammed. Jeg ser til højre, folk der følte sig splittet, men holdt stadig sammen. For det muslimer i det meste af verden brændte det danske flag i vrede. Der var det i Gellerup, man startede et fakkeloptog med et ønske om fred. Jeg er et menneske, og jeg vil have lov til at gøre, hvad jeg vil. Og jeg har lyst til at tro på det, jeg gerne vil tro på. Jeg har lyst til at føle mig, som jeg gerne vil føle mig. Og det er det, det i bund og grund handler om. Tør at være sig selv med sin egen holdninger, sin egen meninger, uden at skulle stå til ansvar for alle de andre folks holdninger og meninger. Det er ikke det, jeg prøver på. Ser succes, tab, ser glæde, sår og smerte. Alt sammen viser mit sted mig. Dybt inde i mit hjerte. Jeg går rundt med gule pæn og blok og skriver om det sted, hvor jeg voksede op. For mig, det handler bare om at udtrykke mig selv. Jeg er en... Hvorfor ikke, når det hedder udtrykker? Men hvis man kunne se det, så var jeg sådan en, der Jeg ved det ikke. En person, der træffer et valg, et skridt i den rigtige retning. En eller anden dag, en eller anden minut, en eller anden sekund. Det handler bare om at gøre det. Tur at gøre en forskel og bare tro på dig selv. Giv mig et beat, min ven. Jeg er, hvad jeg føler mig som. Jeg er ikke, hvad andre folk gør mig til. Tro på, at I kan gøre en forskel, mand. Bare en er nok. Et barn, en pige, en dreng, en kvinde, en mand, et valg, et kald, et kamera, et beat, et musik, et nummer, et Gellerup, et folk. I kan ændre alt. Nikolaj Rus, goddag. Shit, jeg har fulgt det rime. Tak fordi I ville høre på os.